Jeg er borgmester her i Sol Kommune, og jeg vil gerne ønske jer rigtig hjertelig tillykke med en rigtig dejlig og flot indsats i forbindelse med vores erhvervsmesse herinde. Det betyder jo også, at der er nogle penge, 2.500 kroner til et tilskud til en form for kom sammen, klassefest eller hvad I nu siger. Så er det dig, der får lov til at modtage.